Okay, det her det er en træningsbane, en redskabsbane, som har til formål at stimulere den taktile sans. Den taktile sans, der handler det meget om, at man skal ned og kravle, og der skal være fysisk kontakt. Man er en gruppe af 3. 1, 2, 3. Den ene har bind for øjnene og skal føres igennem den her taktile forhindringsbane. Ja. Allerførste ting er en bum, man skal op og stå på alle sammen. Hvis man falder ned, starter man forfra. Nu skal de alle sammen sikkert ned. Ham med bind for øjnene skal nu over bommen, og de andre hjælper via kropskontakt. Okay, vent lige lidt. Næste bane er en bane, hvor der er selvfølgelig helt mørkt, fordi ham med bind for øjnene har bind for øjnene. Så nu skal ham med bind for øjnene finde nogle ting inde under måtten, og dem skal han huske, når han kommer ud igen. Og det er meget vigtigt, at han bruger sine sanser til at sanse, hvad det er, der er inde under. Når ham med bind for øjnene kommer ud, så står de andre 2 i en høj planke. De andre 2 står i en høj planke. De andre 2 står i en høj planke. Nu skal ham med bind for øjnene starte med at gå under og bagefter over dem, der står i høj planke. Der må gerne være kropskontakt. Den taktile sans, den bliver endnu mere stimuleret, når man har bind for øjnene. Man skal mærke, føle, kravle. Super godt.